Vi har jo vores airdetektor her, der kan måle din luftkvalitet i hjemmet. Så når man viser, hvad pakken den indeholder. Så når du åbner den, så får du først frem en produktbeskrivelse her. Der fortæller dig lidt om det forskellige indhold. Så er det selvfølgelig selve sensoren, som er udført her. Hvor vi har en CO2-sensor og forskellige andre parametre, du måler på. Så lad mig vise dig, hvordan indholdet fungerer. Du trykker på siden af den i et par sekunder, og så tænder den. Så går der lige noget tid, imens den kalibrerer. Så viser den dig det rigtige indhold af CO2-partikler og formaldehyd og generelt antal partikler i luften. Og det er altså med til at give en indikation af, hvor god din luftkvalitet er i hjemmet. Så du kan se, der er en indikation hernede på displayet i forhold til, hvor god luftkvalitet der er. Så hvis den er grøn, så er den god, og du bør ikke gøre noget. Hvis den er gul, så skal du overveje at lufte ud, eller gøre noget for din luftkvalitet. Og hvis den er rød, så skal der ske en ændring i hvert fald. Så det giver dig et rigtig hurtigt overblik over de forskellige parametre, som har betydning for din luftkvalitet. Så nu kan du se, at den er blevet kalibreret, og vi har en præcis måling af CO2. Så indholdet i det her hjem er meget lavt. Den er under 500 og generelt, så hvis den er fra omkring 1200, så er det en god idé at lufte ud. Vi kan også se, at vores partikler i luften, og som indholdet af partikler er meget lavt. En sidste ting, som er værd at bemærke, er, at den kalibrerer i forhold til temperaturen og luftfugtigheden, som også er en vigtig indikator i forhold til indemiljø. Så hvis luftfugtigheden er over 70, som den faktisk er lige nu, så er der for meget fugtighed i luften, og så er det en god idé at åbne noget vindue.